Så er det altså race morgen. Jeg har lige fået øjne, eller det har jeg faktisk ikke. Jeg er pisse træt. Klokken den er 4:15. Nu skal vi have lidt morgenmad, og så hopper vi altså lige tilbage i sengen igen. Kirstine, jeg er stået op. Det er så godt nok kun lige mig, der har tøj på, så jeg kan ikke lige filme Kirstine. Jeg skal lige have sat den her i min sko, som står der. Og så har vi også valgt, at jeg løber med Kirstine som pacer. Så jeg er pacer i dag. Kirstine, hun har altid lidt problemer med startnummerne, og det er fordi, at hun tager dem på, altså startnummeret på, mens t-shirten ligger i seng. Man kan altså kun tage startnummer på, mens den er på kroppen. Så sikrer man sig altså, at den sidder, I kan se, den sidder måske, den. Bare lige et lille tip her for morgenstunden. Og herude kan I se, det er, hvordan vejret det ser ud. Der er skyfri himmel. Og en ting er, hvordan vejret ser ud. Som I kan se her, så er det altså temperaturen. Det er 8 grader. Det bliver en lille smule varmere end 10-12 grader, når vi skal race. Og så stiger det stille og roligt, så temperaturen er skidegod. Det blæser en lille bit smule, 6 meter i sekundet. Det bedste havde jo selvfølgelig været 0 meter i sekundet, men det sker altså ikke. Nu vil vi hoppe ned til start. Inden start, 20 minutter, der tager vi en gel med koffein, og så tager vi altså en hver 50 km, 3 styks i alt, 5, 10, 15, og så skal vi gerne være hjemme på et eller andet tidspunkt. Jeg tror også, Kirstine, hun er ved at være klar. Hun ligger i hvert fald og varmer lidt muskler op herinde, inden vi skal ud, for der er jo lidt koldt, det er kun 8 grader, så en lille smule kølt. Ja. Det blæser måske en del, så det blæser ret meget. 6 meter i sekundet, det synes jeg, det er lidt meget. Det er okay, men det er de der vindstød, der kommer. Der er 10-12 meter i sekundet, så det er jo klart, det kan godt lige lægge sådan noget metal ned. Vi er inde, og som I nok allerede har set, så er det vindstødene, der er slemme. Forhåbentlig så får vi halvdelen af ruten i medvind, og den anden halvdel i modvind. Jeg ligger foran Kirstine hele vejen, det er planen. Jeg er ikke den største gut, så det er lidt begrænset, hvor meget læg Kirstine hun kan få, men lidt er bedre end ingenting. Klokken er nu 10 over, Kirstine og jeg. Vi har taget vores gel, drukket en lille bitte mundfuld vand, og nu lægger vi telefonen, hopper ned til mål, eller ned til start, og så løber vi afsted. Vi ses ude på ruten. Nu hopper vi på Insta 360. Så gik starten, og jeg lægger lige bag Kirstine, bare lige for at få nogle gode videoer af hende løb. Det her, det er en af vores modvindstykker med god vind, så jeg lægger mig altså lige foran Kirstine for at blokere bare en lille smule. Lige i starten af videoen, der var kilometer 3 skiltet. Jeg nåede bare ikke lige at trykke start, inden vi var løbet forbi det. Her der løber vi en lille smule ned ad bakken, og som I kan se på, så står der altså også 3:59, så det går lidt hurtigt. Kilometer 5. Planen ved alle vandposterne, det er, at jeg løber ind og henter vand til både Kirstine og mig selv. Og når jeg så har vand nok, jamen så er planen, at jeg løber op til Kirstine, og så får hun den første kop med vand, og så kan hun ellers bare lægge og drikke, som det passer hende, og så kan jeg drikke til sidst. Stille og roligt, bare drikke det over længere tid. Så er vi altså snart ved at være halvvejs, og det er også her, det begynder at blive en anelse hårdt. Men Kirstine ser stadig stærk ud, så jeg er fortrøstningsfuld. Endnu en vandpost, og det er altså samme taktik. Jeg henter vand, og så får Kirstine lov til at drikke.
con cola por acá, ron con cola por acá. Holy. Man kan godt sige, at der er fuld service på, men det er også sådan, det burde være, når man bliver paced. Kilometer 17, og nu kan halvmaratonet altså virkelig mærkes i kroppen, og nu skal der altså kæmpes det sidste stykke. Og det hjælper selvfølgelig ikke helt så meget med, når der skal kæmpes, at der kommer en bark, men det var der altså her ved kilometer 19. Nu er vi lige ved at være i mål, og her kan I også høre, at jeg virkelig prøver at få Christine til at komme op og lige trække det allersidste kroppen kan. Kom, ned til den der blå mål. Jo, kom så, kom, pres. Så må du falde om på den anden side. Kom så, vi har den. Kom. Der er lidt vind. Kom, ikke det. 2 sekunder mere, kom. Kom så. Kom så ikke nu. Ja, fandme så tæt. Kom, babes. Kom så. Pres. Film her, du løber i mål. Kom. Kom så. Jeg filmer dig. Kom. Kom så. Det er kun. Kom. Kom så. Og her prøver jeg simpelthen bare at presse de sidste sekunder ud af hende. Fordi målet er 100 meter foran, så den skal bare hjem nu. Celebrate! Tæt. Så du kan godt lide at playing with fire. Min plan, den svingede. -2, +2, -2, +2, -2, +2. 4-12. Du gør det igen. Går du derover og tager en? Der gælder jo lige her. Ah, okay. Det skete så, ikke? Nej. Thank you, my man. Thank you. Så er vi altså kommet i mål, og man kan godt sige, at Christine godt kan lide at lege med ild. Fordi den pace-strategi, jeg har lagt, den lå lige og svingede til sidst. +2 sekunder, -2 sekunder, +2 sekunder, -2 sekunder. Og sådan lå vi lige og vippede, så det, ja, det var tæt. Og det er altså medaljen. En af de flottere medaljer, hvis jeg selv skal sige det. Thank you. Der er alt muligt mærkeligt i. Sådan nogle sorte ting. Ikke i den her. Jo, det er der. Hvad er det? Har vi lyst til det? Ah, ja. Can I have one more? Yeah. Thank you. Baby? Ja. Jeg ved ikke lige, Aquavus, jeg tror det er dansk vand. Ja. Ej, det er egentlig også meget fint, det ikke er skåret ud. Can I have another one? Ej, de er gode. De er sådan nogle spændstige, dejlige, store æbler, ja, som man siger. Uno per persona. Uno per persona, por favor. Ja. No. Og her er der så medaljengravering. I kan se derovre, der kommer tiden så på. Og hernede på Christines startnummer kan I se, der er en medalje. Og jeg har ikke nogen medalje, så det er kun Christine, der har gravering. Jeg er faktisk også nu sandhedens team er, fordi vi er ikke helt sikre på, hvad hendes tid bliver. Så det finder vi ud af nu. Så er det officielt. Ja. Yep. We are in the
41. Sådan. Styks i mål og et styks PR. 1:29.41 er Kirstines tid, og jeg tror, det var meget fint, at jeg bare var pacer. Jeg kan se, det har været en lille smule hårdt alligevel, så har jeg haft en lille smule ondt i hovedet. Sjovt nok. Så jeg tænker, det er helt fint, at jeg ikke skulle ud og give den max gas. Det er lidt irriterende i forhold til, at jeg så ikke ved, hvor kroppen helt er. Men man kan sige, 1:29, det er sgu helt fint, altså. Så 4:13 per kilometer. Jeg havde håbet på 3:45, 3:40 eller sådan noget, hvis det gik helt galt. Men det må komme. Jeg må bare finde et nyt løb. Jeg tænker også bare en hurtig femmer eller et eller andet. Jeg skal bare have en indikation om, hvor kroppen er jo. Og nu skal jeg altså ud og have den lækreste pizza. Ja tak. En ting man gerne må, når man har racet, det er lige at gå hjem og så tage en lur. Så det er altså det, Kirstine og jeg, vi har gjort. 35 minutter, og nu er vi altså on the run igen. Op for at spise vores pizza sammen med to af Kirstines veninder. Så det er deroppe, vi er på vej nu. Og jeg glæder mig. Jeg skal bare have en eller anden Givavlo, eller hvad de hedder, med spicy salami og en øl. Kæmpe øl. Ej, se lige det pizzasted. Det bliver godt. Så er pizzaerne simpelthen kommet, og det er 3 ens pizzaer. Pizzaerne var gode, og jeg går i hvert fald også herudfra meget, meget mæt. Og nu har vi faktisk også fundet de bedste mennesker i hele Barcelona. Vi har Jakob og Louisa, som er der, og nu skal vi bare have en øl. Fordi den øl, jeg fik inde på pizzeriet, det var noget limonadeøl. Det skulle jeg ikke have til min pizza, så det var faktisk Christine den med at drikke, for det smagte mere limonade end øl. Og jeg drak dansk, mand. Tro det eller lad være. Så jeg skal have en stor øl. Den glæder mig lidt til, for jeg er også lidt tørstig nu, vil jeg sige. Det er 17 grader, solen skinner. Det kan næsten ikke blive bedre. Og så efter her, så skal vi bare hjem. Slappe af, spille lidt 500. Og hygge. Ja. Så jeg tror også bare, vi lukker af. Altså tusind tak, fordi I så med i den her Barcelona Half Marathon Race Day Vlog. Featuring Kirstine, skal det nok være. Det bliver en lang titel, men ny PR. Det er det hele værd.